Hej børn, det er jeres yndlingslærer Morten Laursen. Ja, jeg ved det godt. Der er lige pludselig lys over det hele. Hvordan kan det dog være? Det er fordi jeg blev syg i hovedet af et andet lys. Kan I huske den gang hvor vi stemte til Guldtuben? Burde jeg ikke sige et eller andet? Det er på tide, guys. Det er på tide at stemme på, hvem vi har vinder Guldtuben. Og som I ved alle sammen, så er ikke fucking nominerede. Runde Morten, du er ikke populær. Du er ikke populær. Du finder ikke noget. Du er ikke populær. Wow Morten, du oplever egentlig meget her for tiden. Jamen det er fordi jeg lige følte for, at det var vigtigt det her. Så er det på plads, så kommer jeg ikke til at lave en video alt for sent omkring det her. By the way, hvis du ikke ved, hvad når jeg uploader, så gå ind på min about, der står det. Men lige nu så plejer det at være enten mandag, onsdag eller fredag kl. 3. Jeg prøver at lave cirka 2 videoer om ugen. Eller en cirka. Jeg har meget, jeg skal se til, så jeg kan ikke nå det. Men husk at kigge ind på abouten, der plejer at skrive, hvornår jeg uploader, og lige nu er det, som jeg lige sagde. By the way, tjek lige min nye sang ud, fucking gerne dø. Der er link nede i begravelsen. Og når det er sagt, så lad os, stemme alt muligt. Jeg er slet ikke fucking sur, jeg ikke bestemt. Som I nok alle ved, så ser Guldtubenskærmen sådan her ud. Hvad fanden har de gjort med videoskaberne? Hvorfor er der så mange? De giver... Hvordan skal man nogensinde beslutte sig? Okay bror, der er rigtig... Som jeg plejer at sige, så plejer jeg at brokke mig over dem, der er blevet valgt til nomineringer. Og det gør jeg igen i år. Jeg er ikke tilfreds med de fleste af dem, men det er jo ikke mig, der bestemmer det igen. Men jeg var skuffet i, faktisk. Jeg er skuffet i årets serie. Det kommer altså. Det er så svært at vælge, og... men vi skal ikke tage dem, der er basic. Og jeg er stor fan af Kasper, og jeg elsker Nicky Tuckers videoer. Johnny er også fed. Gulden er så også nice. Det er svært. Random.org har aldrig skuffet. Så vi skriver max, det er 25 og minimum 1. Det vil sige, vi skal stemme på nummer 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Perfekt! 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 Årets video. Blalalalala. To be honest, der er allerede klar på, hvem jeg skal stemme her. Jeg vil have stemme på IQ's jeg ramte bunden ting, fordi den er virkelig fed. Jeg var kommet til det punkt i mit liv, hvor man er blevet for gammel til folkeskolen. Og presset med, at man skal finde den uddannelse, som man brænder for, står og under en lige nakken. Men så så jeg bare Kaspers McDonald's sang var op. For fucking jo, men det altså. Jeg bliver nødt til at tage den der. Jeg bliver simpelthen nødt til den. Årets gamer, den er meget nem. Jeg ser ikke nogen af dem her på nær Marcus HD og Lasse, så jeg vil gerne stemme på Marcus, men problemet er, at jeg synes, at Lasse Vestergaard gør mere ud af det, så han får min stemme. Rising Star, det er den, jeg glæder mig allermest til, og jeg synes, den er skuffende. For det første, så ser jeg kender ikke nogen af dem her på nær Nicky Topgaard, så det bliver sådan set bare Nicky Topgaard. Jeg ved ikke, om nogen af dem er. Min stemme der. Årets humor, what? Det må nok blive, jeg ved ikke, det bliver enten spørg Kasper eller Johnny Gade. Jeg synes, det er dem, der kun er sjove i mit selv. Vi tager Johnny Gade, han fortjener den stemme der. Årets serie, på det eneste, jeg har set, det er Frode og Fredag. Katapulses er ikke nomineret, og jeg er blevet så skuffet der. Katapulses er det fucking shit! Vi har så et udtryk. Jeg ved godt, at alle siger han, fordi han er god til det, der er han også. Men jeg synes, når det gælder sådan noget, så er vi glad for, at Ronny blevet nomineret. Jeg synes, at Flux er fucking fed, så jeg tager i hvert fald Ronny. Han har været ude at rejse på det seneste rigtig meget. Jeg synes, at han har lavet det rimelig flot, så det bliver Ronny fucking skov til mig. Og så har vi årets teamwork. Vi er ikke i tvivl heller her. Der er eneste, jeg rigtig kan lide, det er min roommate pranksen. Og den er også fed, den der, man. Det bliver fucking roommate prank, mor. Årets vlogger, der synes jeg fortjener footer, selvom alle producerne er gode til at lave vlogs, men footer fortjener en fucking pris. Sygt dræber. Og Somi Media. Jeg elsker P3. Og til sidst årets reklame, og vi stemmer selvfølgelig på Landet af Lego. Og så er det gjort. Hvis du derude, dig, hallo, dig der, så smid et like lige nu. Lige nu. Nej, du skal ikke klikke. Du skal ikke klikke væk. Smid et like lige nu og en kommentar. Så hvis bare smid det hele, og smid dine bukser. Det vil jeg gerne se. Jeg er kraftet med dem, jeg. Yeah. I don't know. Altså, jeg tvivler på, at jeg er den eneste, der er god til at runde outro og lave runde videoer og sådan noget. Skal vi ikke bare sige tak, fordi I så med, børn? Husk at subscribe. Den knap, den er rød til jer, der er farveblinde. Jeg er snart på 700 abonnenter. Kan vi få et fucking stort like for det? Og så ses vi simpelthen i næste video. Kan I have det godt, og husk som altid. Det er vigtigt at drikke sæbe.